godt køre lidt hurtigt. Vil du køre hurtigt? Lidt. Vil du have fart på? Vores øjne sanser kun. Det med hjernen, vi ser. Min klient var vid tidspunkten för brottet, inte vid sina sinnesfulla bruk. Hjärnan är ett nätverk, var miljarder av nervceller talar samman. Och hvis delar av det nätverket håller upp med att fungera, så är det egentligen inte så märkligt att en tumor kan få folk att göra något helt annat än normalt. Is it cancer? No, it is almost certainly not cancer. Den her tilstand, som du var i dengang, hvordan vil du beskrive den? Altså, jeg oplevede det ikke som en tilstand. Godnat, Mia. Godnat. Hvad tænker du? Er det helt tomt? Skolen er gået konkurs. Det hele er slut. Er du så tilfreds? Tilfreds? Ja, Frederik kommer sgu da ikke hjem med 12 millioner, uden at du har haft klæde af det. Jeg kan slet ikke forestille mig, hvordan I klarer det. Det er dybt imponerende. Jeg tror, du er nødt til at gå fra mig. Jeg trækker noget. Vi taler om det senere. Vi taler om det senere? Så har du besluttet. Hvad er du for mor? Jeg elsker dig. Du skal pakke dine ting. Jeg vil bare gøre dig en tjeneste. Du forstår det ikke, vel? Hvordan vil du have det, hvis folk kigger sådan til dig, at du var syg? Hvordan påvirker det dig, at hun siger det? Det kan man da selvfølgelig raste, det er klart.